Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Fright Night, og velkommen tilbage til Alien Isolation, hvor vi lige har snakket med vores venner herover, og nu skal vi et eller andet. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det er. Lad os lige prøve at se her. Vi skal get to transit control. Okay, så hvis vi lige zoomer lidt ud, så er vi faktisk på rette spor. Og der er den bag os, men det er vist også det eneste lige nu. Hvis vi er mega heldige, så er der ikke flere. Keep out. Okay, skal vi derind? Jeg tror, vi skal herind. Hallo? Okay, lysene tænder i det mindste. Hallo? Okay, der er ikke noget der. Er her nogen? Ja, jeg tror, vi skal derind. Okay, hvad betyder det? Remove brace. Hvad betyder det? X der. Det kan umuligt være godt. Hør. Jeg håber ikke, vi skal derind. Af med den. Har vi altid haft det der mega fancy ur? Det har jeg ikke lige lagt mærke til. Og den elevator. Okay, så tror jeg ikke, vi kommer derind. Hallo? Man kan sådan se lidt af os. Sådan som spejl. Okay. Så transit control. Yes, let's go to the beach. Beach, let's go get away. What they gonna say? Have a drink? Drink? No. Away from the alien and those fucking androids. Hallo? Hvad var det? Okay, der er et eller andet her. Hvad er det? Flashbang. Reactivate the transit at the main console. Okay. Hvad der siger sådan? Help me. Okay, der er en den vej, som bevæger sig. Det kan vi godt høre. Og så skal vi den her vej. Skal vi gøre noget her? Godt, vi skal sikkert gøre et eller andet her. Og så kommer der et eller andet. Okay, use. Great. Crap. Hvad er det her, jeg kan tage? Jeg vil have det der. Hej. I don't know. Jeg vil have det der. Ammo. Skal vi skyde ham? Someone hear that? Okay. Jeg vil stadig have os herhen af. Jeg forstår ikke. Hvad skal vi? Skal vi herinde måske? Nej, der er ikke noget der. Det er bare et skab. What's this? What did that do? Så længe du bare derinde, ikke? Er vi enige? Længe du bare derinde, din dumme android. Hvor vi kan måske loot ham, egentlig. I'm so sorry, oh my god. Okay. Er det derinde? Yep. Bare de ikke kommer ud. What's this? Gas torch. Jeg har ikke en gas torch. Jeg føler virkelig, at jeg har misset et eller andet rum, som bare har en milliard torches. Se, den ene er tændt der nu. Så vi skal finde tre ting, vi kan gøre eller andet ved. Jeg så også, der var noget grønt herover. Use. Thank you. Are they coming? Goddammit! Ja, yeah, far beyond repair. Han er ikke en fucking android. Jeg skød ham. Altså, er han den eneste? Fordi så tror jeg godt, vi kan... Han skal bare have ret mange skud, fandt vi ud af, men... Uh...
Better investigate. Nope. Get the fuck away. What? Shut up. Der skal ikke komme nogen. De skal bare gå helt væk nu. Det var ikke meningen. Altså, jeg kan godt lide ikke at gøre ting om mennesker og alt det der for træde. Men... Okay. Oh god. Men hvor skal jeg så hen? I'm so sorry. Åh, så skal jeg nok den her vej. Nej, jeg skal ikke den her vej. Jeg skal den vej. How? Men jeg kan ikke komme derind. Jeg har ikke en iron torch. Jeg ved hvad, vi prøver lige at gå herned. Det kan være, der er en iron torch hernede. Måske er vi mega heldige. Der er i hvert fald sådan en ting. Hvad er det? Hvad var det? Okay. Scrap. Okay, maxed out. Kan vi lave noget? Medkit? Ingen medkit. Pipe bomb? Kan vi godt lave. Laver vi en pipe bomb? Kan vi vide, inden vi lige sætter den? Vi kan stadig ikke lave mere på den der. Ned. Bum. Vi skal lige lave den. Pokker da. Sådan. Dygtige. Så siger vi, det mere vi kan lave. Nej, vi kan lige sætte en ting. Der. Ti stille udenfor. Jeg ved ikke, om I kunne høre det. Men der... Larm. Larm, larm, larm. Kan vi tage med her? Okay. Access terminal. Thank you. Personal, bla bla bla. I kan bare holde pause og læse som altid. Og der er ikke mere der. Okay. Gas torch. Yeah, high five. Yes. Okay. Shut up. Shut up. Alright. Nu kan vi vel komme igennem der, I guess. Fuck this place. Jeg har et safe station. Jeg føler virkelig, vi har gjort progress. Ingen safe station. Okay. Use gas torch. Skal jeg så gøre noget, eller gør hun det selv? Okay, meget forsigtigt. Tænk, hvis vi skal gøre det her, imens vi bliver jagtet af et eller andet. Hvor langt op det er, tror jeg måske, ja... Det er lidt skævt det her, men whatever. Og ned. Er det overhovedet mig, der gør det her, eller styrer jeg bare nogenlunde, hvad hun skal? Okay, jeg tror bare, jeg styrer nogenlunde, hvad hun skal. Jeg tror ikke, det er mig, der faktisk gør det her. Okay. Okay. Fordi... Det larmede jo ikke, vel? Vent, hvad nu? Jeg forstår det ikke. Vi går altså herind. Jeg tror, det er her, vi skal ind. Herind. Den er lidt forvirret, vores tracking-ting. Okay. This way. Og nu skal vi ned. Okay, ned med os, så... Jeg hader at være i de her vans. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare... Det der med, jeg er bange for, at jeg tænder min lommelygte, og så er der en alien lige foran mig. Okay. Okay. Kind of safe. Collect scrapped. Vi kan også afspille den der, men jeg vil helst at gemme mig, tror jeg. Jeg kan ikke tage noget af alt det her. Kan jeg gemme mig et sted? Ikke rigtigt, men jeg kan tage den her. Access wire. Okay, come on, come on, come on. Air purification. Camera feed me. Okay, lad os fjerne det der. Så bliver jeg sådan lidt støvet i luften. Åh, det er sådan lang.
Alright. Så tager vi lige fat i den her. Og ned. This way. Bye bye. Hey, var det ikke hernede, de var? Crap. Voices? No way. No voices, right? Jeg tror, det er den der, jeg skal med. Ja, og lige når jeg trykker her, så kommer der nogen. Let's watch ourselves. Let's go save, shall we? Undskyld, jeg hele tiden snakker engelsk. Det er sådan lidt en vane-ish. Når jeg hører engelsk, hvilket jeg gør i det her spil, så snakker jeg oftest engelsk. Safe game! Og nu kom der nogen. Great. Safe, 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 safe. Okay. But where are you? Og der. I don't like this music! Sige det bare. Crap. Take your trash with you. Okay, er det nu, jeg skal bruge en af mine super... Hvor er de hen? Okay. Okay, de går der. Super. Let's go for it. Go for it. Go for it. Go, go, go. Go, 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 go. Tryk. Bye. Yay. What? Hvorfor gjorde hun det? Jeg rørte overhovedet ikke min controller, og alligevel så begyndte hun bare at slå sådan. Det var mig, ikke? Okay, regroup with Samuels. Vi skal lige ud. Er han nogen? Okay, så vi skal hen til det her bureau. This way. Save station! Hvorfor er der sådan en alarm? Jeg kan ikke lide, der er en alarm. Men nu gemmer vi her. Så skal vi ikke forbi dem der igen. Selvom de egentlig bare gik, og det var super nemt. Men så slipper vi for at gøre det. Er her nogen? Hallo? Nope. Okay. Kan vi se her, hvor vi skal hen af? Ikke rigtigt. Er der ikke sådan en... Okay. Og til højre. Oh god. Og jeg skal sige, er der ikke sådan et sted, hvor jeg kan opdatere mit kort, så jeg sådan kan se noget her? Er det den? Måske det kan ikke være den her, vel? Nej. Jeg går lige herover, ikke venner? Bare vent der. Se om jeg kan få noget til at lave medkit. Perhaps. Stadig ingen medkit. Er her nogen? Eddermame en stor station, det her. Prøv at tænke på alle de rum, vi har været i. Hvor stort der. Det er sådan en working Joe der. Okay, jeg tror, vi skal derhen. Kort! Se! Yay! Hvor stort er det her? Holy crap! Oh. Shit! Hey, I'm on my way. Yes. Thank you. Hvor skal vi hen? Vi skal lige ud. Hvad er det for noget pisse, når de er der? Kan vi? Don't see me. Piss. Yep. Lad os gå herover.
Hallo? Den er helt sikkert også låst. Okay, der er bare ingen strøm til overhovedet. Ja, yeah, right. Altså, jeg ved ikke, hvad de har gang i. De sidder bare der. Lad os prøve at tage sådan en smuk bomb her. Okay, flot. Oh, vent. What? Jeg er forvirret. Er det vores venner? What? Hej. Nu går vi den her vej. Jeg forstår det ikke rigtigt. Er vi venner? Nej. Okay, vi skal den her vej. Who the fuck are you? Oh, vent. Ej, nu er jeg forvirret. Okay. Right. Locked. Oh. Hostiles nearby. Alright, tak til Marlo. Jeg ved godt, den siger, at der er fjender i nærheden. Men jeg tror måske, det er dem, vi sneger os forbi. Så hvor skal vi hen? Seriøst, jeg troede, han havde sådan en maske. Altså, det lignede lidt en maske. Hvor skal jeg hen af? Lad os prøve at se her. Åh. Oh. Så skal jeg vel... Er det derinde, han er? Nej, det må være... Herover. Der, hej. Marlo? Who wants to know? My name's Ripley. I'm with the company. Here for your empty box already? You guys are keen, I'll give you that. I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing 15 years ago. You serious? Shit. Well, shit. We never found her ship, Ripley. Just the recorder. But you sure as hell found something else. What happened out there? I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal. Just start talking. I want to know everything. Check. You get me, Lewis? A little fuzzy, Marlo, but you're coming through. Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece. If you're looking for a piece faster, I've got something for you right here. I'd need scanning equipment to find it, Heist. Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes. Oh, skal jeg styre? Oh. Okay. Jeg er forvirret. Hvem er vi? Scan for signal. Hvad er det for et sted? The direction needle points at your objects. There you are. Foster, Meeks, keep your eyes open. Roger. Follow the signal. Men jeg forstår ikke det signal. Som i, jeg forstår det ikke. Oh. På den måde. Men jeg er lidt i tvivl. Er det ham, der fortæller nu? Fordi vi vil vide alt. Eller... Er vi os, der laver et eller andet? Altså, er vi Ripley? Den her vej. Åh, det bliver vildere og vildere. Og nu forsvandt det lidt igen. Men hvad skal han se ud? Åh. Oh. Han ser sådan lidt sjov ud, gør han ikke? Og det er måske vores... Jeg tror, det er vores hjelm, der gør, at han sådan kommer to gange. Jeg tænkte lige, hvad sker der? Det ser mærkeligt ud. Men det er det. Prøv at se, så går vi ned, så kommer han derop. Okay, er vi på rette spor?
Jeg tror, vi enten er ham, der fortæller det, eller også så er vi vores mor. Vi er i hvert fald ikke Ripley, Amanda Ripley. Vi er den anden Ripley, vores mor. Men jeg tror hele tiden, der er en eller anden ved siden af ham på grund af den der hjelm der. Okay, find a route around the blockage. Kan vi ikke bare kravle? Come on, vi kan da gå op der. Guys, kan vi ikke? Maybe not. Altså, skal jeg eller skal I? Det er nok mig, der skal, men jeg synes, I skal gøre det. Vi kan da bare kravle over og stoppe det der. Altså, hvor sarte er I? Meget sarte, åbenbart. Og ligner det ikke, at der kom... Det ligner simpelthen, at der kommer luft ud af... Ja, se! Der kommer luft ud af den der. Okay, lad os gå den her vej. Er det mig, der er hejst? Jeg ved ikke, hvem vi er, men vi gør, som der bliver sagt. Tror jeg. Oh! Eller som mig, der sagde det. Jeg tror, vi er ham, der fortæller det. Det er det, vi bliver enige om nu. Ja, det må det være. Wow. Okay, vi går bare her, ikke? Holy shit. Det lignede trapper, altså. Wow. Great. Jeg er meget low. Goodie. Ja, ja. Ja, ja, pff. Hvad der gør, at det ryster sådan? Jeg forstår det ikke rigtigt. Jeg tror, det at der sner her. What? Hvad er det, der siger sådan? Hello? Jeg ved slet ikke, hvor jeg er på vej hen. What do you think I found? Hvad tror jeg fandt? Skal jeg ned her? Oh. Place bomb. Move back. Okay. Sha-la-la-la. Okay, er vi langt nok tilbage? Okay, boom. Okay, hvis der er aliens herude, så hørte de det. Kunne han ikke bare kravlet over? Hvad er der der? Oh. Follow me? Er vi gået i cirkel? Det ved jeg ikke, jeg er fuldt bare. Heist, kom her. Kom igen, heist. Heist, ikke dig, Siri. Altså, dumme telefon. Heist. Hej. Hey, du. Hey. Thank you. Hur. Alright. Så gør vi det igen. Det ligner bare det samme. Igen og igen. Gør det ikke? Altså, det ligner det ikke det her, vi lige har været. Wow. Okay. Hvad med at sige noget til dine venner? Jeg kan ikke gå ned her. Find the source of the signal. Igen? Hvad? Er det ikke det, vi lige har gjort? Døde jeg? Jeg forstår det ikke rigtigt. Nu prøver vi bare igen. Det kan også være, at den bare fortsætter. Jeg ved det ikke rigtigt. Come on, go! Hurtigere. Det var ikke her, vi gik før i hvert fald. Det var det ikke, vel? Jeg kan ikke huske så meget af starten af det, vi gik, fordi jeg bare gik sådan her hele tiden. Wow.
men jeg er ret sikker på, at det ikke var her, vi gik. Må jeg komme foran? Nej? Okay, så går jeg bare herom bagved. Come on, jeg kan bedre lige at gå i mit eget tempo. Kunne de i det mindste ikke have gjort, så jeg kunne gå lige, altså jeg kun gik lige så hurtigt som dem? Oh. Enter the derelict. Er det herned? I don't know. Nej, det må være op her. Åh, det der, det er en derelict. I guess. Er der noget, der blinker herovre? Nej, nej, ikke rigtigt. Nix. Åh, de går ind her. Jeg tror hele tiden, fordi der er noget, der blinker dernede i bunden, så tror jeg hele tiden, der er et eller andet. Kom, må jeg gå foran nu? Ew, se lige, hvor ulækkert gulvet er. Eller er det bare fugtigt? Jeg ved det ikke. Det ligner ikke bare, det er fugtigt. Er vi enige? Ligner alien stuff. Gå nu! Gå, gå, gå! Eller lad mig komme foran. Det ser virkelig ulækkert ud. Lad os se. Altså... Great, fordi jeg er ved at være træt af at gå herinde bag de her slowly mennesker her. Oh. Careful with what you touch. I don't want anything damaged. It's amazing. How old must this be? What is it? A cockpit? I make this a ship. I think we found our payload. Hey, quiet! What? You think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal. Can it! We're wasting time. Have a look around. Merlo, it's a life form. It was a life form. Now it's our property, salvage rights. We need to stake our claim before anyone else does. And Isadora is not prepared for something this big. Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here. Marlo, we found something. Tracks. Tracks? Looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this. What is it? Tracks lead here. Same name that's on the front recorder. Most strange. I can see that. Shit. If they were here before us, why is there no record of this place? Well, if they're still alive, there goes our salvage. Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below. Okay. Vi finder ud af, hvor vi skal hen. Jeg forstår ikke, hvordan man bruger det her device her. What is this? Vi er på vej. Kan man gå ind her? Nej, man kan ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal hen. Her måske. Måske kan jeg gå ind der. Det ligner et sted, jeg kan gå ind. Hvis bare jeg kunne gå lidt hurtigere. Hey. Hej, kan du bare... Kom. Please. Thank you. Thank you very much. Okay. Den gør ikke rigtig noget, den her tracking device. Ubrugelig. Den er meget mærkelig røg, det her. Jeg har det sådan, at hvis ikke du kan se væggen, så burde du heller kunne se røgen. Hey. Er her nogen? Dem af jer, der har set Alien-filmen, så tror jeg, det er nu, vi finder de der æg. Måske ikke. Måske ikke. Kan vi gå her? Ja, det lyser. This is weird. Don't know what happened, but the beacon stopped broadcasting. On my way. On my way. Er det æg? Måske. Kan vi ikke? Oh, vi kan ikke løbe, men vi kan godt kravle. Okay. For dem af jer, der ikke har set Alien-filmene, så gør det.
do it. Med mindre I er ved at dø over det her spil, så skal I ikke. Nu synes jeg, det her er lidt værre, fordi jeg spiller det, og ikke bare sidder og ser det. Men hvis jeg skulle vælge mellem at se filmen og se en spille det, hvis jeg skulle se noget, der ikke var uhyggeligt, wow, så ville jeg se nogen spille det. Det er ikke, spillet er ikke helt lige så uhyggeligt som filmene, men de første film, de er ret gamle, så ikke verdens bedste kvalitet, vel? Men ja, gode film. Og der er jo lige kommet den nye, ikke? Altså, ny og ny, for nogle måneder siden. Men ja. Hallo? Er det det her, jeg skal se? Ikke. Facehuggers. Jeg vil ikke. Ja, jeg er så klar til det. Men hvis ham her er ham, der sidder og fortæller noget, så kan han ikke dø, fordi han sidder og fortæller det. Så vi er faktisk sikre hænder. Vi kan ikke dø. Hvis nu de har givet os et andet navn, og vi bare var sammen med ham der, Hoist. Nej. Ham med, der starter med M. Jeg har glemt navnet på. Hvis nu vi var Hoist. Se. Ikke. Så kunne vi godt dø. Og så... Never look the same way at X again. Ja, ja. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlo. Is that right? Well, you know where I am. Wait. My board and the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B. Set it up. Whatever's happening, I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. Which way? Okay. Det er lige så. Det var en dejlig facehugger. Oh, vi skal have en. Jamen, det der er min. Det her er min. Thank you. Oh. Oh. Flamethrower. Oh, jeg vil så den der. Thank you. Kan vi bygge noget? Vi kan bygge en medkit. Yay. Thank you. Ikke at vi har brug for det lige nu, men kan vi bygge en til? Nej, vi kan sætte sådan en der. Og så kan vi sætte op igen. Den der. Og så kan vi sætte... vi kan sætte... Hold op. Sæt det der. Yes. Og det var... det, I guess. Okay. Så lad os lige tage det sidste der også. Og var der også noget med her? Scrap. Hvad er det? Er der noget hernede? Ja. Alright. Okay, hvad var er det? Vi saver lige, ikke? Hostiles nearby. I don't give a shit. De er bare i rummet ved siden af. Save. Lige ved at glemme det. You're a freaking jackass. Okay. Men hvis vi lige gør sådan her og kigger. Okay, så skal vi egentlig bare forbi dem. Så hvis vi... smoke bomb. Sådan en kan vi faktisk bygge. Nu. Great. Okay, så siger vi...
Hej. Whoop. Jeg kan stadig ikke finde ud af, om de er venner eller ej. Men nu er vi forbi dem. Luk mig ind. Oh, du løber stadig. Yep. Alright, skal vi se, okay. Skal vi, det er den første, vi skal med. I guess. Kill it. Let's save, fordi nu er vi kommet forbi dem der. Jeg De gjorde ikke en dyt mod mig. Og alligevel så der var hostiles nearby, og nu er der ikke hostiles nearby længere, og nu er vi kommet væk fra dem. Så jeg har svært ved at vide, om der var en alien lige ved siden af os i væggen, eller om det var dem. Men i hvert fald så må den der gerne skynde sig, inden her kommer nogen. Come on. Hurry up. Den er lidt langsom. Kommer du, eller hvad? Thank you. Ja, ja, ja. Go to Lorette 6, take Spire. Thank you. Alrighty. Så hvor skal jeg ud hen? Den vej, eller den vej? Lad os lige prøve at se. Oh, nu siger stadig, hvad det er. Eller hvad? Jeg skal ud den her vej. Thank you. Hey guys. Hvor er server hop hen? Den vej. Er der hostiles nearby? Nope, så gemmer vi lige. Men der var den, der kom virkelig nær os, altså. Men den siger ikke, der var nogen hostiles. Så den siger, der er noget lige derovre. Men så samtidig så har han malfunctions. Om det kunne have noget at gøre med den her også. Lad os lige prøve at se. Okay, vi går bare lige ud her. Passcode. Vi kan gå ind her. Nej, plasma torch. Havde vi ikke det? Måske ikke. Hey, luk mig ind. This way. Luk mig ind. De lyder ikke farlige. Noget med det ikke er alle, der er farlige. Hvor er det der scrap hen, jeg kunne se? To er det? Nej, der er det. Hvor skal vi hen? Skal vi ud? Please don't shoot. The creature's here. You heard the lady. Let's go. Oh.
Er vi venner? Jeg kan virkelig ikke finde ud af, hvem jeg er venner med her, og hvem jeg ikke er. Hvem har vi været her før? Jeg tænker, at vi har været her før. Her er det vist den elevator, jeg lavede, tror jeg. Jeg ved ikke. Er det her, jeg skal med? Nej, jeg skal ikke med den her vej. Godt, jeg er ikke trykket. Okay. Det ligner rigtig meget sted, vi har været i starten af spillet. Og jeg ved, hvordan vi kan finde ud af det. Hvis jeg lige... Hvad er det der? Unstable system. Det slår vi lige fra, ikke? Så vi air purification. Sidste... Nej, vi lader bare dem her. Okay, nu finder vi ud af det. Hvis der den her vej er en dør derovre af, og den dør har sådan en trappe, der går ned, så har vi været her før. Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds drenched up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Okay, det lyder farligt. Prøv at se, hvis der er en trappe her, så er det her, vi har været før. Vi har været her før. Lovely, lovely, lovely. Det er seriøst bare fedt, det her, prøv at se. Oh my god. Min næse kilder helt vildt. Det er virkelig nederen. Tak for den. Den havde jeg misset, hvis det ikke var... Hvem gjorde det? Det var ikke mig. Just saying, det var ikke mig. Jeg er her et eller andet sted. Let me hide, please. Vi har faktisk ikke gemt os længe. Jeg føler, jeg har meget mod lige. Okay, nu er den på vej væk igen. Den skal lige lidt op. Okay. Let's go. Entrance is dead ahead. Use the terminal in reception to open the door. Okay. Det må være herinde, den er, ikke? Kort. Hvad var det? Det er et kort her. Stop. Der er safe station der. Se, han er virkelig tæt på. Det var godt, jeg lige gemte mig her. Nu sætter jeg mig lige ordentligt. Okay. Let's save. Hvad der siger så? Save. Save. Jeg skal også her. Okay. Access terminal. Okay, har vi læst det her før? Error. I'm seeing her. Audio error. Door control. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access, and server hub reception. Report in as you go. Okay. Seal off the stairwell. Please wait, jeg må ikke save. Okay. Okay. Den er ret tæt på, faktisk. Er de lige... Experiencing a heightened containment hazard level today. Hi. Er du friendly, eller er du en af de sure? Hør alienen. Og jeg ved også, du er her. Nu går vi bare. Bye bye. Skal vi den her vej? Jeg ved det ikke. Hvordan? Hold op. Hvordan gør vi det? Seal off the stairwell. How? Vent, det var det heller ikke her, der blev åbnet op for.
Det var herovre. Kæft, en idiot. Emmy, din store idiot. Okay. Skal vi lige tage en sving om her? I'm not a fan of that. Shut up. Skal vi op eller ned? Pas. Skal vi gøre det her? Herfra bare lige række ind over. Nok ikke. Er der noget her? Vi kan tage et kort, eller bare en safe station måske? Heller ingen. Her måske? Et kort. Shut up. Okay, lad os lige prøve at se. Den er lige, han er lige der. Nope. Mm-mm. Door locked. Let's go higher up. I'm not lost. Not at all. Oh. Siger nu, hvor jeg skal hen? Stadig ikke. Der er den dernede, og der er et eller andet herop. Sådan en der. Jeg kunne rigtig godt bruge en safe station. Sådan, right about now. Taken. Hår. Jeg vil ikke gå ud af det. Hold op. Jeg vil ned. Jeg vil bare gå nedad. Sådan. Error. Audio. Utility. Alright. Oh. Fuck, fuck, han var der. Shut up. Fuck, please sig, jeg kan gemme mig her. Yes. Jeg var lige der. Okay. Den ene er på vej væk, og den anden ved vi ikke rigtigt. Skal vi tage chancen? Der er et eller andet her. Keycard. God. Jeg vil rigtig gerne have en safe station. Er vi enige? Ja, han er her stadig. Hvad laver han? Går han frem og tilbage, eller hvad? Okay, lad os lige prøve at se herinde. Det er her et eller andet sted, vi skal være. Fuck off. Slowly. Alright, hvad er det her? What is this? Okay. Please don't make a noise. Supply storage locked down. Okay. Hvad er der herop? Åben? Okay, så lad være med at åben. Fuck. Okay, nu prøver vi det her igen.
supply storage locked down. Okay. Yes, hide. Okay. Nu er vi herinde. Damn. Okay, lad os lige prøve at se. Hvad skal vi så? Seal of the stairwell. Nej, nu er jeg forvirret. Kan vi... Skal vi stadig noget derinde? Måske. Problemet ved at sidde herinde, jeg ved slet ikke, hvor han er henne. Sådan her. Absolut ingen idé. Jeg vil rigtig gerne hen og gemme mig. Var det også, eller var det ham? Okay, den hjælper lidt. Han er derovre. Okay. Mere siger den ikke. Let's go for it. Lidt hurtigere. Hold to hide. Okay. Okay. Så langt, så godt. Jeg ved stadig ikke, hvor han er henne. Men hvad... Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal. Altså... Skal jeg så hæmme en rundt om? Og op, måske? Jeg ved det ikke helt. Men jeg skulle også tro, at jeg skulle noget herinde, ikke? Men det, den går sådan lidt væk fra det, jeg skal. Jeg skal nærmere noget den anden vej. Kan han ikke lige bevæge sig, så jeg ved, hvor han er? Thank you. Jeg er så på vej herhen. Det er ikke så thank you. Ach, jeg vil rigtig, rigtig gerne have en safe station. Jeg kan snart ikke klare mere af det. Jeg havde et gyserspil. Ah, så det er et rigtig sjov idé, jeg kom på at lave gyserspil hele oktober. Går han væk? Han er på vej væk. Seal of the stairwell. I know. Okay. So. Let's try and go down her way. Come here, okay? Don't come here. Safe station. Please. Kan jeg gå hen? Door locked, ikke? Yep. Safe? Nej, nah, not lying. Apollo and a working team. Hi. Working together for a safer, better connected Sebastopol. Helt sikkert. Der er noget her. Se, vi tog ikke den anden, der henter inden den her gang. Det lød meget sjovt, den anden, der henter inden. Error. Hvad der siger den lyd? Oh. Thank you. Safe station? Nej, jeg er stadig gemme mig. Search. Take all. Han er på vej herhen. Okay, han er rigtig meget på vej herhen. Lad os lige gemme os lidt. Bare lige lidt, ikke? Åh, se, nu viser han, hvor jeg skal hen. Finally. Okay. Han er her. Ja, det er han ikke, men her. Han nærmer sig med lynets hast. Lige pludselig så står han herinde og siger, hey, du har ikke fikset aircondition. Og så siger jeg, nej, det var dit job. Jeg troede, det her var dit skab. Okay, han var gået længere væk, men nu kommer han tilbage igen. Nej, nu går han væk igen. Okay. Goodie. Den der dør, kan den ikke lade være med at åbne? Skal jeg sætte et legetøj med? Jeg vil gerne have et legetøj. Uh-huh. Oh. No! Der. Shut up. Uh-huh. Okay. Lad os lige gå ud af det her. Kan jeg ikke gemme under bordet? Okay, hvad var det? Kan jeg gemme mig herinde?
hvor han er. Okay, lad os bare gøre det her. Let's just do it. Hvad var det? Trinity? Fuck mit liv. Jeg har ikke gemt mega lang tid. Ew. Alright, så har jeg gjort det igen. Så det er bare den her. Crap. Oh, den er jo lige der. Den er jo på pokker lige der. Okay. Jeg ved bare ikke, hvor jeg kan gemme mig bagefter, men nu prøver vi bare. Fordi jeg har været nede og gemme, så jeg ikke skal gøre det andet en gang til. Thank you. Maintenance access shut off. Alright. Jeg håber, at det der bip, at det er ham her herude. Okay. Okay, hvad mangler jeg så? Så skal den her vej. I guess. Det ligner det i hvert fald. Oh. Den er ikke der. Okay. Hør. Alright, safe station. Nope. Ing. Wait, oh. Can you patch me through to Ripley? I've already connected you. Ripley, there's an override command that allows you to initiate the emergency lockdown. It's on the terminal behind the reception desk. Okay. Item max. Kan vi bygge noget? Oh. Nå, jamen, så fylder vi lige op her. Kan vi også. Så. Medkit, nej. Kan vi bygge lidt der? Ikke meget, men lidt. Der kan vi bygge noget. Aha. Og det var det. Kan vi... Nej, vi kan stadig ikke tage noget af det. Hvad med der? Okay, vi kan tage noget af det. Okay, det lyder som om han er sådan, like, lige her. Jeg har ikke nogen kode. Hacked. Utility locked. Shared. Åh, 7789. Okay. 7789. Hughes, it's Ransom. I just got your query. Yes, I have been in our transmission relay archive and I've done some decoding. Gemmer os lige mens han snakker, ikke? Den er lidt lang. I passed through Sevastopol a while ago. I know you're concerned, but it's ancient history. It's just some stuff I need to know. A routine company transmission packet sent from the edge of Thetis before a ship started its trip home. Nothing that's gonna break anything. Still, no one else needs to know about it, right? If you talk, well, there'll be consequences. I mean, there's plenty Marie doesn't know, right? Leave them decoding and let me know when they're done. We can keep this civil. Okay. Jeg ved ikke, om hvem det er, der er derovre. Fordi der var jo en derinde, om den reagerer på den. Hvad er det, vi skal nu? Activate. Ricardo's override commando. How? Jeg har fundet den, men den gør ikke rigtig noget. Nu er den der åbnet. Ricardo, server home reception is closed off. Good job. Come through to the server farm. Quietly. Hello. Lock down the server farm. He's here. Somewhere. Okay, tre ting. Og det er ham, der var sådan lige ved os. Nu er der helt stille. Hallo? Nogen, der gider bevæge sig? Okay. Det er irriterende, at man ikke ved, hvem der er hvem, men nu tager vi chancen. Okay. Hvor? Wow. Det er den der. Sådan en grim elevator derovre. Server farm. This way.
Can there please be a safe station? You're not a safe station. I don't give a crap about you, actually, then. No, then. Safe station here? I set up an emergency shutdown at the terminal inside the server farm. You need to trigger it from there, then get out. I'll keep your exit open till you're through here, then shut the trap. Oh, crap. You're back on head safe station. Men er han på vej væk, eller er han på vej herhen? Han er på vej herhen. Dammit. Han var sådan lidt begge dele lige før. Så på vej væk, på vej hen, på vej væk igen. Og hvad laver han så nu? Come on. Dude. Move. Lad os lige prøve at se, hvor langt vi skal. Oh crap. Helt derind. Er du så bevæget dig, Mr. Alien? Så jeg kan se, hvor du er henne. Okay. Vent, var han på vej herhen? I don't know. Ja. Oh. Safe station. Fuck yeah. Oh. Yes. Så var det for den her episode. Nu kan jeg simpelthen slet ikke klare mere. Det har så en rigtig lang episode, faktisk. Men der har heller ikke været nogen safe stations i hvert fald, jeg ved ikke, en halv time, hvis man tager med, at jeg har spillet nogle af tingene 2-3 gange, fordi Alien fandt mig. Virkelig pinligt. Jeg ved ikke, om det er pinligt. Det er en ret smart Alien. Men i hvert fald, jeg håber, I kunne lige været sjov. Hvis I kunne, så meget gerne at give videoen et like. Husk at abonnere på min kanal, hvis du gerne vil se mine fremtidige videoer, men ikke allerede har abonneret. Hvis du er abonnent og godt kunne tænke dig at få en notifikation, hver gang jeg uploader, så lige ved siden af abonner-knappen, der er der sådan en lille klokke, som du faktisk kan klikke på, og så får du en notifikation, hver gang jeg lægger en video ud. Og ja, så håber jeg virkelig, vi ses i min næste afsnit, som kommer i morgen. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej!